Mange mennesker samler på kunst og har stor glæde af at sidde i deres sofa og kigge på billederne. Og deraf kom jo egentlig tanken om, at der var måske, det var måske også godt, at alle andre kunne få lov at kigge på billeder. Og ikke bare billeder på en tv-skærm eller på en computer, men rigtige billeder, man kan gå hen og næsten røre ved. Billeder, der er malet med oliefarve på lærredet og sådan noget, så man står fuldstændig, så at sige, lige over for den kunstner, der har skabt det her. Så derfor så lavede man kunstmuseer som et sted, hvor alle havde lov til at komme og møde kunstnernes værker lige et til et. Så kan man sige, at til forskel for, hvis det nu var en kunsthandel eller et galleri, så er der det særlige ved museer, at museer, når de først har taget et billede ind, så har de også taget en forpligtelse på sig til, at de vil bevare det billede, at de vil passe på det, at det altid vil være en del af de danske kunstmuseer. Så vi sælger jo ikke billeder igen. Vi er nærmest bare en stor sparekasse for billeder. Og hos os, der varetager vi jo så de kunstnere, der har tilknytning til miljøet her i Kerteminde, som Johannes Larsen og Fritz Syberg, Christine Svane og mange flere. Men vi varetager især den del af kunsten, som handler om mødet mellem kunsten og naturen. Mellem kunstneren og naturen, og mellem jer og naturen. Det er helt fantastisk at se en omhu, som han har brugt i sine billeder for at få det her spil frem. Og så er det jo spændende at gå tæt på og så se, at selvom man tror, at det her ligner naturen i den grad, sådan ser der ud derude, når bølgerne står ind i Kerteminde Fjord inde på de lavvandede områder. Men når man går tæt på, så kan man se, at det er en illusion, eller det er skabt med forskellige skarpe farver, som er sat op, så man fornemmer, hvor der er skygge, hvor der er en krumning, hvor det er, at bølgen lige kælver over og brækker en smule og spejler. Så forstår man, at selvfølgelig er det billeder af en virkelighed, han har oplevet. Men det er en meget, meget stor kunst at kunne gengive det ved hjælp af egentlig bare nogle pensler og nogle ret grove farver. Det her er jo et kunstmuseum, men det er et meget specielt kunstmuseum. Det er et museum, som er bygget op omkring en meget berømt maler i Danmark, Johannes Larsen, og alle de mennesker og alle de kunstnere, han kendte. Men Johannes Larsen, han var virkelig ven med naturen. Han var dus med dyrene, og hele hans liv foregik egentlig ude i naturen. Det var der, han fandt sine motiver. Det var der, han så alle de dyr, som han holdt meget af at tegne og male. Så alt det der, det tog han med hjem, og det er jo det, man kan se på væggene rundt i hans værksted, som han jo kaldte det, her hvor han arbejdede med at gøre det til færdige billeder. Og det var mere end det, kan man sige, fordi at han nu havde det på den måde med naturen, jamen så kunne han slet ikke lade være med at dekorere hele sit hjem med billeder, der handlede om det. Freskomalerierne inde i spisestuen, hvor man ser hele den omgivende natur og de dyr, der befolker den. Så det er det helt særlige ved det sted, at man oplever egentlig, at der er ikke nogen forskel på de billeder, han har lavet, og på den have og det hjem, man går rundt i. Det er en og samme store oplevelse. Og så byggede han faktisk et hus til hvert formål, han skulle bruge. Så det blev sådan en helt lille perlekæde af bygninger. Der blev et vaskehus, der blev opført, som også blev brugt til at brygge øl i. Der var et sted, hvor han kunne have sine store kasser stående til sine malerier, så de kunne blive pakket der. Og der var hans atelier, eller hans værksted, som han kaldte det. Og det blev forbundet med en fin lille pergola, en fin lille gang over til hans villa, som jo står og flot med stærekasserne på gavlen der. Og så blev der bygget en gæstefløj. Det var der, hvor han også havde skolestue for sine to børn. Og bag ved den, der kan man se hans vindmølle, som han jo også havde. Og som dengang, at han levede, der var den jo også i funktion. Og så var der så endelig hans lysthus, vinhuset her, som i den grad er et centrum i haven. Og her, der kunne man sidde og nyde udsigten ud over vandet og få sig et glas vin eller en kop te til. Vi har jo rigtig mange billeder på sådan et museum. Også langt flere, end vi lige bruger i udstillingerne. Så magasinet, det er,
Det er sådan en form for skatkammer, vi har. Her er det for eksempel en række af Fritz Schybers malerier i olie fra 1928. Skal vi se, hvordan Fritz Schyberg så ud? Ham, som stod derude i Villa Juleben og frøs, når han skulle male ude om vinteren. Sådan tog han ud. Det er et selvportræt af Schyberg. Men det er jo et museum nu, så vi har jo også bygget en række nye bygninger, så vi kan vise alle de billeder, vi har, og det er rigtig mange. Vi har over 1000 billeder i vores samlinger. Og vi skulle også gerne kunne vise nogle særudstillinger, så der hele tiden er noget nyt at se her. Når man laver nye bygninger, sådan et sted som her, hvor der er sådan en fin helhed af villaer og have og sådan, så er det jo vigtigt, at det bliver noget, som er smukt og godt og passer hertil. Så vi holdt en arkitektkonkurrence og fik forslag ind, og den blev så vundet af Poul Ingemann og Christian Isager. Og det er deres bygning, der er opført her. Og det, som der blev lagt vægt på, det var, at det skulle sådan være lidt ligesom et hjem. Fordi det er jo opført i tilknytning til en kunstners hjem. Men det skulle også være et kunstmuseum, hvor der var store vægge og var plads. Så rummene skulle ikke være for store, men de måtte godt være overraskende. Og de måtte godt i sig selv være en oplevelse at gå rundt i. Ja, på sådan et museum skal man også have et værksted, for vi laver jo mange af vores ting selv. Det kan være montre, det kan være rammer, det kan være meget af det, vi skal bruge i udstillingerne. Til næsten alle udstillinger, der skal man jo bruge tegninger, eller det kan være små skitser eller lignende, som kunstnerne kommer med og sådan, og så skal de jo helst rammes ind, sådan at de kan tage sig ud på udstillingen. Og der har vi så også sådan et helt værksted til det. Der kommer jo heldigvis også mange børn her, og vi har som end indrettet et helt børnerum, hvor man kan gå på opdagelse i ting og natur og sidde og tegne. Og det, ja, det er der også mulighed for her. Man kan godt gå over og tage sådan en mærkelig træstump frem og sætte den på bordet og give sig til at tegne den. Og hvad er det egentlig for noget? Er det ikke en heks det her? Eller hvordan skal man egentlig se det? Det kan også være, at det snarere er en dinosaur, som lige pludselig har sit hoved der. Og det er jo det, at man kan se. Flytte lidt rundt på det. Det kan være, at den skal stå der i stedet for nu. Ja, det var straks bedre. Nu synes jeg, der kom en bedre balance i det. Men skolerne har vi et tæt samarbejde med, og der kommer rigtig mange skoleklasser her. Det er faktisk sådan, at alle skoler på Østfyn, dem har vi en aftale med, så alle børnene kommer på et tidspunkt herop, alle klasserne, for at se, hvad det her sted går ud på, og for at få lov til selv at være kreativ og tegne og male. Eller lave figurer, hvad det nu kan gå ud på. Et kunstmuseum som det her kan ikke bare klare sig ved, at man får støtte fra kommunen og fra staten og sådan. Man er meget afhængig af, at der er en stor skare af frivillige mennesker, der gerne vil hjælpe os. Og det er der heldigvis. Vi har rigtig mange frivillige, og vi har en stor forening, en støtteforening, som består af folk, der gerne vil komme her. Og den er faktisk på 2600 medlemmer i dag, så det er rigtig mange, der bakker op om sådan et kunstmuseum. Og hvad laver så de frivillige? Jo, de hjælper måske med, at vi har et arrangement som en koncert. De hjælper med at fortælle folk, vise rundt her. Jamen, så vil jeg gerne have lov til at byde rigtig hjertelig velkommen her på Møllebakken til vores efterårsudstilling, som der hedder Kvindelige Kunstnere, Vops Vete og Kataminde. Og jeg vil egentlig starte med begyndelsen af den danske kunsthistorie, som den i hvert fald blev skrevet i 1895 af Julius Lange, der var kunstkritiker. Han satte sig for at lave den første oversigt over den danske kunsthistorie fra 1100 og frem til hans samtidskunst, det nyeste, mest radikale, han kunne finde frem, som de havde i 1890'erne. Det var primært omkring den frie og de grupperinger, der havde været med til at starte den frie udstillingsbygning op, der stod som modstykke til Kunstakademiet og den strenge censur, der var på de udstillinger, der blev vist på Kunstakademiet. Haugsten Mikkelsen, han vidste allerede fra, han var en stor dreng, at han ville være maler, og han gik til privatundervisning hos Olivia Holm Møller i sin fritid som skoledreng.
Hans forældre baggrund kender nogle af jer måske til. Hans mor var Ella Holm, og hun havde været gift med en Johan Theodor Havsten. De boede sammen i Argentina, hvor han byggede jernbaner. Men allerede da drengen var et halvt år, der blev de skilt forældrene, og hun flyttede hjem til Danmark. Og et par år efter giftede hun sig så med Ejner Mikkelsen. Og det er et rigtig dejligt tilskud til et museum, at man har så mange frivillige. For det er folk, der elsker kunst og elsker stedet, og de elsker at få lov til at fortælle om det til dem, der kommer på besøg. Og vi vil rigtig gerne have, at de mennesker, der kommer her, at det ikke bare er publikum, som man siger. Nej, de er gæster. De er gæster i et hjem. Og vi vil rigtig gerne have, at de føler, at de var velkomne, og at de måske har en god oplevelse med sig, når de går herfra igen. Derfor er det også sådan, at når man går ned i vores kaffehus, så får man serveret hjemmebagt kringle og hjemmelavede kager. Og det fungerer alt sammen, ligesom at man egentlig var på besøg her i huset. En helt speciel form for frivillige, det er jo de mennesker, og dem er der rigtig mange af, der samler på kunst til dem selv hjemme i deres private hjem. Og har sagt, jeg har et billede, som jeg har holdt rigtig meget af. Det er et dejligt billede. Vi har haft det måske i familien i meget længe. Jeg ville egentlig gerne have, hvis det kunne blive en del af museet. Sådan at man kunne komme op og se det der, og så andre kunne få glæde af det. Så på den måde, så får vi mange billeder, og selvfølgelig køber vi også mange på auktioner hos kunsthandlere. Men jeg tror faktisk endnu flere, dem får vi egentlig tilbudt som gaver af folk, som synes, at det her er et dejligt sted at komme. Og som gerne vil have den lille del af det, at de kan komme op og se, da det billede, de har givet. Det hænger der. Og der kommer heldigvis rigtig mange gæster her. Der kommer et sted mellem 40.000 og 50.000 hvert år, sådan som det har været i de senere år, og det er vi rigtig glade for. Dermed er det faktisk også det kunstmuseum på Fyn, der har flest besøgende, og det tror vi skyldes, at der er så gode stemninger her, at man kan få sådan en rar oplevelse med hjem, og man kan lære noget om naturen. Frivillige klarer en del af arbejdet, som jeg sagde, men selvfølgelig så skal der også fastansat personale til. Der skal nogen, ligesom mig selv, til at planlægge, hvilke udstillinger skal vi have i den kommende tid, hvilke arrangementer skal vi have. Der skal være nogen til at lave montre og indramme billeder osv. Der skal være nogen til at stå i kiosken og tage imod gæsterne og sælge bøger og postkort, hvad der nu skal ske. Så alt i alt, så er der cirka 10 fastansatte her. Fast we have sung, Father.